Vi skal bestemme integralet, som er vist her, og vi skal bruge substitutionsmetoden, fordi vi kan se, at det er en sammensat funktion, og så er det formentlig det eneste håb, vi har for at kunne løse den her. Når vi skal integrere med substitution, så skal vi kunne bestemme integrantens indre og ydre funktion. Og den indre, i det her tilfælde, det må være de 3x plus 4. Og den ydre funktion, det må være x i 8. Når man skal løse et integral ved substitution, så er der en række trin, som man skal lære at kunne udføre udenad, fordi de står i formelsamling som en brugbar proces. Det første trin, det er, at man skal lave en substitution, og det vil sige, at vi skal udskifte variablen x med en variabel t, og det gør vi ved at sige, at t er lig med den indre funktion. Så t er lig med 3x plus 4. Det andet trin er, at vi skal differentiere t med hensyn til x, så vi skal finde dt over dx, og i det her tilfælde er det en lineær funktion, så den afledede her er 3. Det sidste trin er, at vi skal prøve at udtrykke dx ved dt, og det gør vi sådan set, vi kan gøre det i 2 trin, så først så kan vi, jeg skal måske lige sige, at det trin her er en lille smule magisk, fordi man kan sige, det er ikke matematisk korrekt, det vi foretager os her, fordi vi skiller det her symbol ad. Det er et symbol for, at vi differentierer, men vi lader som om, at det er en brøk, så derfor så ganger vi dx over på den anden side. Så vi skriver dt er lig med 3 dx. Nu er det faktisk dx, vi gerne vil have isoleret, så vi dividerer med 3 på begge sider. Så dx er lig med en tredjedel dt. Det var opvarmningsrunden her, så nu kan vi skrive lidt om på integralet her. For vi har, eller ud fra de valg, som vi har lavet her. For eksempel har vi jo substitueret den indre funktion, den har vi kaldt t. Så nu udskifter vi den indre funktion med variablen t. T er i 8. Og, vi venter lige der. T er i 8. Så står der dx her. Dx, den kan vi også substituere, fordi vi har fundet det, at dx kan vi skrive som en tredjedel dt. Så nu bruger vi helt almindelige integrationsregneregler her for at løse integralet her med hensyn til t. Det første vi kan gøre, det er, at vi kan rykke den her konstant, som er ganget på, den kan vi rykke uden for integralet. Så nu har vi et pænt rent integral her med funktionen t i 8. Her bruger vi regnereglen for potensfunktioner, som vi kan finde i formelsamlingen. Og konstanten her, den skal vi bare fortsat gange på. Regnereglen for potensfunktioner, den siger, at vi skal sige 1 divideret med n plus 1, det vil sige 1 divideret med 8 plus 1, det vil sige en 9. ganget med t i 9. Og så skal vi huske at lægge integrationskonstanten til. Vi rydder lidt op i det, vi har her. En tredjedel gange en 9. det giver en 27. T skal vi nu substituere tilbage, så vi får vores svar udtrykt ved variablen x. Og t var jo lig med 3x plus 4 i 9. Og plus en konstant. Og nu er vi sådan set færdige. Man kan jo gøre prøve, som det hedder, ved at differentiere den løsning, vi har fået her. Og hvis man gør det, så får man den integrant, vi har her, og så har vi en stamfunktion.